Jeg står her sammen med Stine Spitzberg, som lige har vundet den store pris for bedste danske nettegneserie, som vidt jeg ved bliver uddelt for første gang i år. Den hedder Stinestregen. Kan du fortælle en lille smule om, hvordan den er startet og hvad det er for et projekt? Den startede for snart 2 år siden, egentlig som et 1-årigt projekt, fordi jeg trængte til at få et nyt perspektiv på mit liv, efter at have været meget, meget ynkelig menneske med meget, meget let at lige kastes over i et halvt år. Og så trængte jeg også efter 1,5 år i journalistpraktik til at udfordre mig selv med noget meget mere kreativt, og jeg fik aldrig rigtig tegnet nok. Og så tænkte jeg, så sætter jeg mig ned og tegner mit liv hver dag i et år. Kendte egentlig ikke så meget til webcomic-begrebet, men tænkte bare, at det kunne da være skide sjovt at kombinere. Jeg altid gerne ville lave tegneserier, men tænkte, det var også meget smart at have en blog, også når jeg var journalist og så videre. Og det første år gik det meget fint med at tegne mig selv hver dag. Nu bliver det lidt mere sporadisk, men næsten hver dag, og det handler bare om mig, om mit liv, som er nok ret almindeligt. Men hele det første år har du simpelthen lavet en stribe, eller hvad skal man sige, en tegning og et stykke tekst hver eneste dag? Hver eneste dag, selv den dag min farmor døde, sad jeg og tegnede en afskedstegning til hende, og når jeg skulle ud og lave interviews rigtig tidligt om morgenen og kom hjem om natten, så stod jeg op 4:30 og tegnede for ligesom at bevise over for mig selv, at det kunne jeg sgu godt gennemføre. Men nu er det som sagt blevet mere sporadisk? Altså nu er det den, der kommer til at vige pladsen lidt indimellem, når jeg er meget, meget stresset. Jeg har været så smart at starte et job i en ny branche, samtidig med en deltidsuddannelse, som jeg så også har skiftet job i. Så der er rigtig meget run på indimellem, og der har det sgu været den, der har måttet lige vige pladsen et par dage. Men altså det er maks et par dage ad gangen, hvor der ikke bliver tegnet. Hvad laver du, når du ikke laver tegneserier? Hvad skal man sige? Hvad er dit daglige job? Jeg er tekstforfatter på et reklamebureau, der hedder Uncle Greg i Aarhus. Og så tager jeg en deltidsuddannelse i reklame også. Hvad kan man sige, hvad er det, som tegningen ligesom bidrager med, når du nu beskæftiger dig med tekst til daglig? Hvad er det, tegningen ligesom kommer og gør, som teksten ikke nødvendigvis kan? Eller kan det noget andet, end det at kunne at skrive? Jamen, altså, der er jo 2 sider af den sag på en måde. Jeg tror, fra modtagers synspunkt gør det, at man afkoder det meget mere med sine følelser, og meget mere umiddelbart på en måde. Jeg har været online i 2 år, og den hårdeste kritik, jeg har fået, var engang, jeg lavede en tegning om, at jeg hader facer. Jeg har et hemmeligt alter ego, der hedder Ninja-hævneren, som selvfølgelig er ondt. Hvorfor skulle man ikke have et hemmeligt alter ego, når man laver en tegneserie? Yes. Og så var der en tidligere facer, der skrev, Stine, jeg har holdt meget af dig, men nu vil jeg ikke læse med mere. Det er den hårdeste medfejl, jeg har fået efter 2 år, næsten 2 år online, og jeg har mellem 5.000 og 6.000 læsere om ugen, og det er altså ret blid medfejl, så jeg tror, det er noget med, at folk har et følelsesmæssigt forhold til mig. For mig er det måske også bare en anden måde at kunne udtrykke følelser på og sætte afbræk fra hele tiden at sidde og skrive. Men i starten havde jeg sgu ikke regnet med, at der var et publikum til det her, faktisk. Jeg havde tegnet i en måned næsten, tror jeg, da den første person så det. Og jeg havde regnet med 4 læsere til at starte med, 7, hvis jeg var heldig senere. Og det ville nok bare være mine venner, der ville tjekke, om de selv var med. At gøre den offentlige var egentlig mere for at holde mig selv op på det år, den skulle køre. Altså, fordi så er der en tidspunkt, den skal udgives på, og det er inden for 24 timer. Og så holder jeg mig selv op på det, i stedet for, når man bare sådan sidder og tegner lidt til sig selv. Fordi så bliver det sgu ikke, så laver jeg 7 på søndag, og så videre. Men her kan man sgu se, for jeg har gjort det hver dag. Hvordan var det så, der lige pludselig kom en masse læsere, som ikke var dine venner? Eller, altså, hvordan var det at fortælle noget så privat til nogle folk, som ikke har været dine venner? I starten var det jo bare nogle tal på en eller anden måde. Jeg var meget heldig, at den kom i Metro Express på et tidspunkt, og så senere i DR-program, der hed Spam, der ikke eksisterer længere, og lige pludselig så kom der en masse mennesker, og det var sådan et, what, læser, woohoo, masse tal. Men senere er det jo blevet sådan indimellem, at man nogle gange står til en fest med nogen, der har læst den, og så synes de kender mig. Det er kraftedeme underligt, det kan jeg stadigvæk ikke helt finde ud af. Jeg er altid sådan helt, wow, hvor ved du det fra? Men så giver det jo selvfølgelig sig selv, at det er derfra, men det er virkelig underligt. Ændrede striben sig, eller begyndte at komme flere læsere? Blev du mindre privat, eller? Jeg blev lidt mindre privat, da mine forældre begyndte at læse med, og da der så også var nogle ekskærester, der også hægtede sig på, så er der nok kommet sådan lidt mere filter på det der med sådan de mere lumre sider af mit liv. Ja. For at vende tilbage til det med at det er online versus det er på tryk. Kunne du godt tænke dig at lave sådan noget, der er på tryk, udgive noget på papir, so to speak? Helt sikkert. På et eller andet tidspunkt er det absolut mit mål at lave et eller andet på papir, men om jeg laver en børnebog, eller jeg laver en rigtig tegneserie, eller om det bliver en versionering af Stinestregen, det ved jeg ikke rigtig endnu. Jeg har fået nogle tilbud fra nogle aviser, der gerne vil trykke den helt gratis. Og det synes, det virker forkert. Som den er nu, er den meget baseret på online-mediet og udnytter de fordele, der er ved online-mediet. Det ville være underligt bare at trykke den. Så skulle der i hvert fald ske noget mere. Ja.
online tegneserier også, eller striber det hele taget, tit noget, som ikke har sådan en færdig slutning i sigte på en måde. Beskæftiger du med den slags fortællinger også? Altså nogen, der har sådan en klar dramaturgisk struktur på en måde, start og midt og slutning? Nej. Det interesserer dig ikke, eller er det noget, der er svært for dig? Eller? Det interesserer mig, men det er overhovedet ikke noget, jeg sådan har sat tid til i mit liv overhovedet. Jeg ved ikke, om det kommer til at ske, men generelt er det nok det selvbiografiske, der interesserer mig på en eller anden måde, hvor narcissistisk det virker at stå her og sige med kamera på. Ja. Film også, det er helt sikkert.